110 danskere er udrejst til Syrien og Irak ifølge politiets efterretningstjeneste. Cirka halvdelen er vendt hjem, og op mod 17 er blevet dræbt. I dag skal vi for første gang høre en mor til en af de her dræbte syrienskrigere stå frem. Carolina Dam, mor til 18-årige Lukas. Og Carolina, det her emne er jo enormt politisk betændt i øjeblikket, og for pårørende er det selvfølgelig særligt ømtåleligt. Hvorfor vælger du at stå frem nu? Fordi jeg synes, at tiden er til det. Tiden er til at sætte et ansigt på den sorg og frustration, som jeg og mange andre forældre står i. Den frustration og sorg, som du taler om, den vender vi lige tilbage til. Men for lige at starte med starten. Du er mor til Lukas. Kan du fortælle os, hvem Lukas var? Lukas er en skide dejlig dreng. Han er midt i alt, min første fødte. Han har det svært. Han har nogle problemer. Han har en diagnose, en dobbeltdiagnose, og det har gjort, at han har skulle arbejde hele sit liv for at blive forstået og være Lukas. Og det har været svært. Han har været kastet rundt i systemet, fordi der eksempelvis ikke har været ressourcer nok til de her institutioner, eller til at klæde de professionelle på. Så han har haft det svært. Og Lukas, han, som du selv siger, har jo kæmpet med sit i løbet af sin barndom og ungdom. Men der sker det, at som 15-årig konverterer Lukas til islam. Hvordan oplever du tiden efter? Besværlig og alligevel god. Altså han ændrer sig helt radikalt. Ikke fra den ene dag til den anden, men gradvist. Det, der har været en kamp, bliver lige pludselig det finder sin plads på en eller anden måde. Hvad er det for nogle ting, som Lukas finder ro i ved islam? Altså jeg tror, det væsentlige er, at han finder sin plads i sit eget jeg. Han ændrer sig, han bliver mere bevidst om andre mennesker. Han bliver mere aktiv i sit eget liv. Han tager fitnessuddannelsen, eller fitnessinstruktøruddannelsen, og han går meget op i sin træning. Han finder lige pludselig en appetit til livet og til andre mennesker, som han ikke har haft før. Men lige så meget som han finder ro, lige så meget begynder der også at opstå nogle kontroverser mellem Lukas og dig. Kan du prøve at beskrive, hvad er det for nogle emner, I ligesom er på koalitionskurs med? Altså man kan sige, for at være en ikke-muslimsk familie til at være en ikke-muslimsk familie, men med en muslim, det kræver nogle tilpasninger, og det kræver nogle ændringer, det kræver noget forståelse. Og generelt så handler det om at skabe plads, så alle kan være der. Men det har ikke været uden udfordringer. Altså natlige besøg i moskeen. Lukas så sit mål som at få halal i huset. Smid ikke halal kød, pålæg varer ud. Prøve at presse os andre til at spise halal. Og det er svært at være i en situation, at jeg anerkender min dreng og vil gerne hjælpe ham og tilgodese og respektere hans valg til, at vi andre skal altså ikke presses ud i nogle situationer, vi ikke tror på, vi ikke har lyst til. Og holde fast i, at om søndagen, når vi spiser brunch, der er der altså bacon. Eller pølser, eller flæskesteg i juleaften. Mærker du, at de her kontroverser, I har, bliver stærkere med tiden? Ja, og han ændrer flere og flere ting efterhånden. Ikke? Altså, så er der en sæbe, en creme uden alkohol, en bestemt tandpasta. Men det har jeg ikke set som værende besværligt. Det kunne have været, at jeg havde en datter, som ville have en bestemt balsam. Men det er alle sammen nogle ændringer, som gør, at vi tænker anderledes. Ikke? Køkkenbord, altså den ene køkkenbord, det er, hvis vi laver begge dele, så er det til svinekød, den anden er til halal. Jeg laver ikke selv halalkød, det får han selv lov til at lave. Jeg vil ikke have en del af det. Han har sin egen skuffe, men vi er nået derhen, at
at vi skulle diskutere om alt, om det var ovn, køkkenbord, nye gryder, nye pander og så videre. Og vi fandt en forståelse til sidst. Altså, Der sker det, at Lukas som 18-årig tager afsted til Syrien i maj sidste år. I første omgang, i hvert fald ifølge Politikens oplysninger, som nødhjælpsarbejder i nogle måneder, før han hen over efteråret bliver indfanget af Islamisk Stat og slutter sig til deres brigader. Hvad sker der, da Lukas tager afsted til Syrien? Efterlyser du ham, eller hvordan? Ja, altså jeg bekendtgør myndighederne. De har jo også godt vidst, at han har været i en risikogruppe for at tage afsted. Og nu var han jo så taget afsted. Han stak af. Jeg vidste det ikke. Han ringede til mig og fortalte det nogle dage efter. Og jeg vidste, at han havde snakket en del om det inden, at han ikke kunne bare sidde her og ingenting gøre. Han var nødt til at hjælpe sine brødre og søstre. Og vi opdrager vores børn til at hjælpe andre. Vi samler ind til Røde Kors, strikker strømper til hjemløse, samler ind. Altså det er vi jo opdraget til. Så det, at han samler penge ind til Syrien her i Danmark, eller tager derned og hjælper, altså det synes jeg sgu er stort. Altså der er jeg stolt af min dreng, at han kan stoppe sit eget liv for at hjælpe nogle andre. At han så bliver en del af ISIS, det ved jeg ikke noget om, før efter hans angivelige død. Men jeg har været bange for det. Altså, jeg har været skide bange for, at han kunne manipuleres og hjernevaskes i den grad, eller i den retning. Mærker du, at Lukas på en eller anden måde lever et dobbeltliv her? Altså, absolut. Ja. Det finder jeg ud af nu. På hvilken måde? Jamen, jo mere jeg får at vide af folk, jo mere jeg lærer ham at kende på den side, så ser jeg det store dobbeltliv, han har levet. Og det tror jeg rigtig mange andre forældre også gør, at de ser. Og de er blevet trænet. De er blevet trænet i, og hvad de skal svare, hvordan de skal agere for andre, hvad de ikke skal sige, hvordan de kommer væk fra forskellige situationer. Så det her dobbeltliv ikke opdages. Men de er ude i dobbeltliv. Altså at lige pludselig opdage efter, at han er tilsyneladende dræbt, at han taler arabisk, at han kan skrive arabisk, at han, altså det er fandme, det er lige i hovedet, altså virkelig. Du vidste slet ikke, at han kunne det sprog? Jeg vidste, at han kunne noget af det, og han gik jo til arabisk. Men jeg vidste ikke, altså han har aldrig vel delt det med os, altså når vi var ude på gaden, og han mødte nogen, han kendte, så viskede han på arabisk til dem, og altså til folk, han mødte og så videre, ikke? Lad mig lige vende tilbage til Lukas' rejse nede i Syrien. Taler du med Lukas undervejs, mens han er afsted? Ja, vi snakker sammen på Viber. Og vi skal måske lige sige, at Viber, det er den her sådan en slags et teleprogram, hvor man kan sende beskeder frem og tilbage og også ringe. Ja, ligesom Skype. Ja, lige præcis. Hvad taler du med Lukas om? Altså vi taler om alle mulige ting. Han spørger, hvad har I fået til aftensmad? Hvordan har kattene det? Jeg sender ham billeder af kattene og fortæller ham ting, og sender ham lydfiler om katten, der spinder. Alt sammen med til at prøve at få hans savn vokset, så han kommer hjem. Altså jeg prøver hver gang jeg snakker med ham, så hvornår kommer du hjem? Jeg prøvede i hele de 7 måneder, at få ham hjem. Samtidig med, jeg synes, det var stort, at han vil hjælpe andre. Jeg vil bare have min dreng hjem. Og jeg sagde til ham, på et tidspunkt sagde jeg til ham, at nu skal du hjem. Og nu skal du lade lidt op. Det du er ude i, det du oplever dernede, det har man brug for at sætte til side en gang imellem og lade op, så du kan give mere en anden gang. Og jeg sagde, så kan du bare tage dig ned igen, velvidende. Det ville jeg jo ikke have, han gjorde. Jeg ville bare sige det, så han kunne komme hjem. Men jeg prøvede at spørge ham om alt. Han ville ikke sige noget. Han var så lukket. Du snakker med Lukas midt i december sidste gang. Kan du huske sidste gang, du taler med ham? Ja. Hvad snakker I om?
Om vi er værd igen. Hvad har du lavet i dag? Ikke noget. Så var der nogen i baggrunden om, hvem er det? Nå, ikke nogen. Hvordan går det? Og jeg elsker dig? Og sådan nogle ting. Altså vi taler om de der dagligdags ting, men forbindelsen er altid dårlig, stort set altid dårlig på Viber. Så det ender med, at man chatter først og snakker, og så chatter man, og så ringer man igen, og så videre. Ikke? Altså jeg spurgte ham inden, at nu havde jeg nogle feriedage, der snart kom til jul, om ikke han kom hjem og hyggede lidt og så videre. Og han siger, altså han ved ikke, hvornår han kan komme hjem. Han kan ikke svare mig på det, fordi han ved det ikke. Så sker der det, at i juledagene mellem jul og nytår sidste år, der kommer den by, der hedder Kobane, også kendt som Ain al-Arab, under voldsomme angreb fra koalitionen, der smider bomber. Og efter alt at dømme, mister Lukas livet i kamp for Islamisk Stat i de dage. Oplever du i tiden efter, at du mangler hjælp herhjemme, eller på en eller anden måde mangler at få afløb for den frustration og sorg, du måtte sidde inde med som forældre til den her forfærdelige nyhed? Ja, absolut. Altså jeg synes generelt, så når man er ude i det her mareridt, altså det jeg føler, det er, at jeg er alene. Jeg er i et hul, og jeg kan ikke mærke nogen omkring mig. Jeg har brug for at snakke med andre forældre, der har været ude i en lignende situation. Men det gav Udenrigsministeriet ikke udtryk for, at det var der. Og jeg følte mig bare alene, og jeg følte, at der er så stort et tabu. Man kan ikke snakke med Gud og være mand om det, for de forstår det bare ikke. Da jeg opdagede, hvor stort det egentlig var, og hvor mange forældre det handler om, og hvor mange unge det handler om, jeg var chokeret. Vildt chokeret. Jeg kan ikke forstå, at man ikke har været mere bredt omkring det her. Jeg kan ikke forstå, at der ikke er et netværk på Sjælland, at jeg skal tage til Aarhus i en hverdagsaften for at komme i et netværk med andre forældre. Det man måske lige skal sige her er, at Aarhus Kommune har etableret et netværk, et såkaldt forældrenetværk for forældre til syrienskrigere. Det er ikke et netværk, man har i København. Det kan vi lige vende tilbage til. Man kan så også sige, i forhold til hjælp omkring myndighederne og så videre, ikke? Altså hele den der dødserklæring, altså jeg står i som forældre og skal blandes ind i en eller anden slåskamp om, hvem der har opgaven i at finde ud af, at man er død. Udenrigsministeriet og PET, de slås jo om det. Altså jeg står bare og tænker, min dreng, han er i ingenmandsland. Han er hverken død eller levende eller forsvundet. Der er ikke nogen efterlysning på ham. Så er man kraftedeme alene. Og den her dødsformodningsdom, som du snakker om, altså den her juridiske erklæring, som officielt kan man sige erklærer et menneske for dødt, den har du haft problemer med at få fat i, netop fordi man ikke kan verificere, hvor Lukas skulle ligge og hvad hans skæbne er. Hvilke problemer har det ført med sig, at du ikke kan få den dødsformodningsdom? Vi er opdraget til, at der skal et lig på bordet, før at man kan få en dødsformodningsdom, eller der skal et lig på bordet. Og det er jo svært, når det er en krigszone, eller eksempelvis, som der er sket med min dreng, at han tilsyneladende er sprængt i stykker. Så kan det sgu være svært med et lig. Men i forhold til at komme videre i sin egen sorg, vi har brug for en begravelse, vi har brug for at sætte et punktum, jeg har brug for at kunne komme videre på en mere humant og naturlig måde. Men i stedet for, så står han stadigvæk i ingenmandsland. I stedet for, så kan jeg ikke lukke hans bankkonto, jeg kan ikke lukke hans Facebook-konto, fordi jeg ikke har nogen dødserklæring. Og så længe det er åbent, så kan jeg jo være med til at finansielt styrke den her terrororganisation ved, at de har adgang til hans bank. Man ved jo, at de afleverer bank og kode. Man ved jo, at hvis ikke de selv brænder deres pas, afleverer de deres pas. Facebook-gruppen kan jo være med til, den er aktiv igen, den kan jo være med til at rekruttere andre unge. Altså, hvor er vi henne, at min drengs tilsyneladende dødsvalg ikke kan sluttes ordentligt? Altså, jeg skal ikke som forælder sidde og spekulere på alle de her ting. Jeg har da rigeligt i min sorg med min dreng. Den her sorg, du har, som selvfølgelig er kommet i kølvandet på Lukas' formodentlig død, den kan jo også bruges, som du selv siger, til at hjælpe andre forældre.
med at komme igennem den her sorg. Baseret på de erfaringer, du har, Carolina, i forhold til, hvad du har set med Lukas, og hvordan du har registreret, at han har forandret sig, er der så nogle særlige faresignaler, som man som forældre til en ung, radikaliseret mand eller kvinde skal være særlig opmærksom på? Nu handler det ikke kun om, hvad forældrene skal være opmærksom på. Det handler om de personer, der er i kontakt med de unge til hverdag. Det kunne være institutionen også. Og det vi ved i dag, det jeg ved i dag, er helt vildt mere, end hvad jeg vidste dengang. Set tilbage, så har alle alarmklokkerne burde have været ringet. Men det kan også være svært at lokalisere, fordi mange af de ting, han har gjort, sagt, ageret, det er jo ganske almindeligt for teenager, at de går igennem. Sådan noget som lige pludselig at have holdninger til, at demokratiet er hyklerisk, at man bliver indsluttet, nogen bliver mere aggressive, vokser skæg, og nu skal vi også passe på, at man ikke bare går ud og kigger på alle dem, der vokser og har skæg. De er jo ikke radikaliseret, vel? Men det er jo nogle af de der ting, madændringer, at blande sig i, hvad jeg har på offentligt. Mor, skal lige tage en bluse, der gemmer dine skuldre, et eller andet. Altså, vi er ude i nogle simple ting, men taget i betragtning af hele listen igennem, så er det faresignalerne. Det er de ting, vi skal være opmærksom på som forældre og som arbejder med de her unge til hverdag, og vi skal ikke være bange for at stille dem de her spørgsmål. Ja, for nogen vil jo sikkert også sidde derude og tænke, det er ikke kun forældrene, det er ikke kun kommunens og samfundets skyld. Forældrene bærer også et stort ansvar. Hvad siger du til det? Min dreng, mit ansvar. Helt sikkert, og jeg frasiger mig på intet tidspunkt mit ansvar. Jeg savner bare et medansvar. Jeg savner, at alle de ting, jeg ved, hvorfor er der ikke andre, der ved det? Jeg savner, at vi som samfund ikke skal bære alle igennem, men vi skal da tage hensyn, vi skal forholde os til det, vi skal tage imod den viden, der er derude, og finde ud af, hvad vi kan bruge den til, så ikke det her, det sker igen. Altså, vi skal tage ansvar, vi skal presse på myndighederne, vi skal sikre, at der kommer nogle flere penge til de her steder, der er brug for. Altså, vi sikrer jo alkoholikere og alt muligt andet. Det her, det er bare endnu en ting, men det er en rigtig vigtig ting, for det, at 150 er taget afsted, det er sgu 150 for meget. At 20 er døde, eller hvor meget det er 20 for meget. Det her kan vi jo prøve at standse på nogle andre måder. Og så længe, at vi ikke har en gennemsigtighed, så længe, at myndighederne ikke arbejder mere på tværs, end de gør, så længe vi ikke klæder hinanden bedre på, så er det fandme op ad bakke, at vi har Aarhus-modellen, at vi har Vink. Aarhus-modellen er langt foran Vink. Hvorfor bliver der ikke sat flere ressourcer af til Vink i København? Og Vink, skal vi så lige sige, er afradikaliseringsenheden under Københavns Kommune. Før vi lige vender tilbage til lige præcis det, som man kan gøre her i København og andre steder end i Aarhus, så kunne jeg godt tænke mig lige at spørge dig, har du kontakt til andre forældre til unge, som er taget afsted til Syrien eller Irak for at kæmpe? Ja, men ikke nok. Ikke nok. Altså, jeg ønsker at samle alle de her forældre, så de kan få et tilhørssted. Et sted, hvor de kan søge trøst, også når klokken den er 11 om aftenen, hvor andre steder er lukket klokken 3. Det har jeg brug for at hjælpe mig selv, for at hjælpe Lukas, for at hjælpe resten af min familie og de andre forældre. Det har jeg brug for at hjælpe min egen sorg, for at komme igennem det her. Du savner et landsdækkende netværk for forældre til unge, der er taget afsted? Ja, det gør jeg. Hvorfor? Fordi sammen kan vi samle alle de spørgsmål, vi har. Sammen kan vi få den hjælp. Prøv at høre. Jeg har en Facebook-opdatering om min søns angivelige død, at han er blevet en martyr. Altså en Facebook-opdatering. Det er, hvad jeg har. Og så snakker jeg med ISIS-krigere. Jeg snakker med dig. Jeg får ting at vide. Hvad jeg skal som mor igennem for at få oplysninger omkring min dreng. Det er umenneskeligt. Det er virkelig umenneskeligt. Og de ting, jeg ser, de ting, jeg oplever, dem skal jeg kunne snakke med andre om. Og det kan man ikke sige. Det er meget er så grimt og så ulækkert og så makabert. Og det kan en person sgu ikke rumme alene. Jeg sidder
og har levet i en osteklokke i de 7 måneder, hvor han er taget afsted. Jeg føler ikke, at jeg har haft de rette mennesker, jeg skulle tale med. Der er ikke nogen forældre, der skal sidde i 7 måneder og ikke kan få noget hjælp. Og det skal jeg altså hjælpe med at gøre noget til for. Derfor er det vigtigt. Jeg synes, vi skal stoppe i Danmark med al den her sprede, al den her hade, der er rundt omkring, al den her vrede rundt omkring. Man skal altså forholde sig til at kunne skelne mellem en religion og en organisation, der manipulerer med en religion. Altså, der er så meget på spil i det her. Og de her forældre, de har en styrke, de har en viden, som vi ikke kan undvære. Problemet er bare, at hvis det kun er PET, der har listen, og de ikke deler den med Vink eller med Aarhus-modellen, altså, som er de steder, hvor der bliver antiradikaliseret, så kan man sgu da ikke antiradikalisere, hvis ikke man får fat i de her forældre. Caroline Dam, tusind tak, fordi du deler din historie med os andre. Velbekomme.